Hej YouTube, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Det du ser lige nu, en livestream fra Twitch, et klip fra min livestream fra Twitch, som du selvfølgelig kan finde et link til lige nede i beskrivelsen, så du kan gå ind og følge den også. Jeg prøver at streame så meget som muligt. Som regel er det et par gange om ugen, men det her kan jeg ikke altid love. Men det er fandme det, jeg stræber efter. Gør det et par gange om ugen, og helst gerne så meget som muligt. Så ja, det kan du lige gøre. Og så i dag skal vi høre en ny single fra Burhan G faktisk, og det er lidt sjovt med Burhan G. Jeg føler, han har fået sådan lidt en revival her de seneste par måneder, efter også han har lavet den der single med Tobias Rahim og Kid, som hedder Burhan G. Det er som om, han er sådan lidt på vej tilbage på en eller anden måde, altså i hvert fald sådan i, hvad skal man sige, en lidt mere cool og kultiveret del af, den danske musikscene, hvilket jeg synes er ret interessant. Og han har også lavet en ny single med Tessa også i øvrigt for ikke så længe siden, som også var meget grineren. Så han er sådan lidt på vej tilbage ind i, ind i danskernes hjerter. Men den her nye single, den er sammen med Carl Knast, også stor favorit her på kanalen, og Tobias Rahim også. Og nu er Nikolaj Christensen 02 følgerstream, tak for det. Med Tobias Rahim også, som jo også er to enormt hotte navne lige nu, må man sige. Ikke? Men Tobias Rahim har også lige fået en nominering til P3 Lytterhitsprisen til P3 Guld. Med stor mand sammen med Anders Oddbjerg. Han har jeg lidt set komme, ikke? Men det synes jeg egentlig er meget fortjent. Men ja, lad os bare fucking hoppe ud i det med den her nye single. Den hedder Dans. Og den, den kommer her. Jeg er lidt spændt på at høre den. Det bliver sjovt, tror jeg. Vi kører. Jeg tror godt, vi begge ved, vi bare et break for ensomhed, vi. Jeg vil bare være, hvor musikken er høj, hvor vi ikke snakker sammen og forsvinder i støj. Så jeg siger du smuk, og du smiler igen, og jeg har det egentlig bedre, end jeg har haft det længe. For jeg vil bare vide, om du kan danse. Gider ikke at prøve at være din prins. Vi bare begge fri i sjælen. For jeg vil bare vide, om du kan. Jeg er forelsket i dig, alle taget jeg drink fuld af Mali. Siger du har en stor fed bil, du har fået din far, vi kan bare lide. Og jeg vil bare vide, om du kan danse. Gider ikke at prøve at være din prins. Og jeg vil bare vide, om du kan. Fest ryger, men hver dag er en fest. Du fest ryger, så du køber ikke selv. Og spørg om jeg har købt mit fjes, spørger skæmt. Pum pum. River en gun ud på dansegulvet, hæng op for mig, rum pum. Jeg har det godt, for jeg er helt smut af. Danser, fuck nu, fuld akrobat. Så videre under kuglet ras. Så jeg vil bare vide, at du kan danse. Okay, dans. Burhan G, Carl Knast og Tobias Rahim. Jeg synes, det var okay. Altså, jeg synes, at, jeg kunne godt lide det der i omkvædet, hvor at Burhan G's vokal smeltede sammen med en eller anden sådan fløjtemelodi. Det var meget sjovt. Man kan sige lidt på en eller anden måde, lidt basic popnummer lige for min smag. Og så er jeg lidt overrasket over, hvor lidt jeg havde optur over Carl Knast på det nummer. Jeg synes, hans, hans sådan der meget ekscentriske tilstedeværelse var altså på en eller anden måde totalt malplaceret på det her track. Jeg tror, han er bedre til, altså f.eks. en sang som Hjem uden klaver, som jeg synes er rigtig fed. Som også er, at man kan sige, et radionummer, et radiohit, den har alligevel mere karakter, mere sådan personlighed end sådan en track som det her. Jeg synes, han forsvinder lidt i det for mig. Og så var det også som om, at jeg ved ikke, om Tobias Rahims vokal der, hvor han kom ind, den var nærmest for modelleret der. Der var for meget altså, effekt på. Det blev sådan helt, helt skingert på en måde, jeg ikke var så vild med. Men, og så synes jeg også, og det er egentlig det, som jeg synes er fedt ved Burhan G, sådan der på en eller anden måde, nu siger jeg igen comeback, det er måske lidt på grænsen at kalde det det, for det er det jo ikke. Altså han har været relevant R&B popmusiker i mange år efterhånden, men det som jeg alligevel synes er interessant, det er at måden han sådan er vokal bliver implementeret i sådan lidt mere moderne produktioner. Men jeg synes heller ikke han sang sindssygt godt her. Han har bedre, altså jeg synes han har haft bedre sangperformances, hvor at det sådan der mere silkeblødt, mere lækkert, mere poppet. Det her var på en eller anden måde lidt flat nogle gange, synes jeg. Men jeg synes, det var det er en sjov, sådan, det er en fed sådan, sammensætning af mennesker, men jeg tror, at det kunne have været mere, et mere karakteristisk track. Det kan være, det er, fordi det er Burhan G-nummer, at jeg sådan, tænder lidt af på det. Og det ikke er Tobias Rahim-nummer featuring Burhan G og Carl Knast, eller det ikke er et Carl Knast-nummer featuring Tobias Rahim og Burhan G. Jeg tror, det tror jeg egentlig bare, det er det. Hvor de to andre har bedre sådan flair for at lave sange, som er mere op i tiden, som er mere moderne, som er mere originale. Jeg tror, jeg var ikke heller ikke så vild med den her produktion. Det var sådan lidt stille og roligt, lidt basic, sådan drømmende guitar-pop-beat. Også i det første gang for mig, hvor jeg sådan virkelig føler, at Carl Knast ikke
Altså, ja, det kan godt være, at han bare ikke passer ind her. Jeg synes bare ikke rigtigt, at han leder sangen heller ikke sindssygt godt der på sidste halvdel af sit vers, hvor han sang lidt. Det lød lidt rough. For eksempel på en af hans nye sange, Computerfejl, hvor han også synger lidt, der er den på en eller anden måde mere sådan afdæmpet og sådan mere smagfuld, end jeg synes, det var her. Så ikke så vild med den her, desværre. Lidt meget sjovt at høre sådan som første gang oplevelse. Måske bliver det et hit der, det kan jeg ikke helt lige gennemskue. Men det kan da godt være. Men ja, nej, det var ikke lige mig, det må jeg bare sige. Men ja, hvad tænker du om den her nye single her, Dans? Burhan G, Tobias Rahim og Carl Knas. Kunne du lide den? Kunne du ikke lide den? Og hvorfor? Lad mig høre om dine tanker ned i kommentarfeltet. Kunne du lide videoen? Så like, for fanden. Det vil jeg blive så pissehammerende lorte pikke glad for. Og hvis du kunne lide videoen, så dislike, det er også helt fair. Så er det jo. Og så må jeg have det rigtig godt, indtil at vi ses igen. Adios.